Let's see. More Pokemon are here. Chikorita, Cyndaquil, and Totodile are here. You will now have the opportunity to catch more than 15 Pokemon that were discovered in Johto region. Wow. Splinter, new Pokemon. Hej og velkommen til Pokémon Go Calling. Jeg skal sgu da finde hele min navn igen. Jeg får travlt. Jeg får travlt med at lægge alt det video ind. Ja, nu skal jeg starte et sted. Jeg må finde ud af, hvad jeg skal hedde. Må jeg se, hvor skal jeg stoppe? Ja, ja, du er allerede klar. Rolig. Så. Klar. Det var det hele. Hej og velkommen til Pokémon Go! Så er vi klar igen med vores nye sæson 3 af Pokémon Go. Så lad os se, hvad vi får i dag. Nå, det kan man bare se. Pikachu spawner lidt bedre nu, kan jeg se. Ja, ja. Ja, yes. Jeg tænker også, at vi skulle lave noget i dag. Vi skulle transfer alle mine Pokémon. Kom nu.
Den. Så vi skal lave en speciel dag i en ny generation. Mr. Mime. Dem får vi i hvert fald meget brug for, dem her. Transfer. Wow. Ja. Wow, perfekt. Så, jeg tænkte på, at vi kunne lige gøre sådan hurtigt. Så ja, ja, jeg er lang vej nu. Det ved jeg godt. Puh, ja. Det er træls. Så vi går hele vejen ned til Koldinghus i dag. Vi kan udvikle en ganske normal Pikachu. Det gør vi. Selvom jeg har en Pikachu. Ah, vi mangler stadigvæk lidt af dig, hva'? Åh, ja. Dig kan vi udvikle til. What the fuck? Det gør vi sgu. En generation Pokémon. Generation 2 Pokémon. Yes! En splinter ny Pokémon! Yeah! Sådan du. Gloom. Hold da kæft. Kan man nu også få Sunstone?
Oh my god, man kan få Sunstone. Det er jeg først set nu. Jeg er lidt langsom i optræk. Ej. Nå, lad os se. Ikke helt. Lad os se, hvad var det mere? Jeg kan udvikle dig, ved jeg godt. Nej. Kan jeg udvikle dig? Nej. Jeg glemte sgu at transfer dig. Transfer. Nej, det var faktisk godt. Så går det lige ud af det. Så vælger min stærke. Evolve. Hvad sker der? Yes! En splinter nu! Pokémon! Sådan. Og så kan vi lige tage den her imens. Nej, det kan du ikke mene. Yes! En Wobbuffet! Nice! Ja, det var nemt. Jeg holder op. Igen. Wow, det hele på en gang, det var fedt. En splinter ny Pokémon. Igen. Hold da helt færd. Min bag var fuld. Jeg undrer mig, hvorfor. Ja. Slæger jeg selv. Godt. Selv. Jeg tror ikke, vi får så meget ud af det. Ja, vi har fået i hvert fald nye berries, i hvert fald, som jeg lige skal tjekke, hvad det er. Vi får Nanap berry. Spis til din Pokémon to komme falde ned, så den ikke bliver så hissig, så det bliver nemmere at fange. Og så har vi Pineapple berry. Som hvis du giver den til din Pokémon, så giver den mere candy, når du fanger den. Wow. Lad os se. Ikans kan vi ikke rigtig udvikle. Der er lang vej endnu. Lad mig se. Jeg er ikke så god til det der med generation 2. Jo, lidt faktisk. Jeg er lavet i det. Men vi kunne ikke udvikle af. Nej, det kunne vi ikke. Nej, jeg vil ikke have noget op før, at Ponytør. Det er næsten. Slowbro vs. Slowking, tror jeg nok, det er den her generation, men de har ikke udgivet det endnu. Og så er der Magnite, det er ikke i den her generation. Lutrio. Seal. Der er nogle få stykker, jeg mangler, kan jeg se. Nej, der er ikke nogen udvikling til dem. Voltorb. Stik vej nu. Execute. Cubone, Marowak, Lickitung. Har ikke nogen udvikling. I hvert fald ikke, hvad jeg ved. Rideren har. Den har til Ryland. Hvis man giver den et eller andet. Men det tror jeg ikke, det er den her generation. Staryu, Starmie, Mr. Mime. Mr. Mime har faktisk en udvikling. Men det er jo baby. Cypher har en udvikling, som det er til den, yes. Og vi har en elektrisk boss, men det er ikke denne generation, den har udvikling på. Magikarp, lang vej igen. Ditto, fantastisk, den. Ja, det ved jeg, jeg ved det. Og min Aarhus, Omaniten. Aerodactyl. Snorlax, Dratini. Det var så med ikke længe der. Wobbuffet. Nå, lad os komme videre og fang en fancy. Er det ikke fanpi? Jo. Yes, mand. Jeg har en dejlig dag i dag. Ja. Sådan. En splinter og ny
Pokémon. Yes. Og så er vi kommet så langt, at vi snart... Hvis du congratulations, you earn a medal. First discovered of the Johto region of the Pokédex. Sådan. Skal se. Ej, har jeg virkelig... 30. Sådan. Så, nu kan vi klare os lidt igen. Oha. En Growlithe. Ah, det er så heldigvis lidt langt væk herfra. Her blå hold ligger godt imod rød. Så det bliver en rigtig god dag. Og yes, en Chincho. Wow. Ja, igen. Yes, en splinter ny Pokémon. Ja. Åh, jeg får godt nok sagt det her mange gange der. Så skal vi. Så nu er vi ved slottet igen. De kender mig. Ja. Kære til dig, og sådan er jeg ikke, og det er ikke særlig koldt, som jeg har troet på. Jeg har også blevet opdateret på YouTube. Jeg har fået nogle mere grej af dem. Den program, jeg har hentet ned, kan jeg nu switche imellem, jeg især på mig, og samtidig med, jeg spiller. Så det vil jeg prøve at finde ud af, om jeg kan finde ud af at fumle lidt med lige nu her på min telefon. Så lad os fortsætte. Så I kan se nede i hjørnet, at der står Pokémon Go. Og det er lige en smart måde, jeg kan gøre det på. Og ja, der er ikke valg til brug. For der vil komme en. Nå. Men der er også nogle smartere måder, man kan gøre det på. Yes, en Squirtle. Kan jo aldrig sige nej til. Nej, ja, bare spil bold med mig. Åh, jeg glemte at give den ekstra candy. Nå, pyt med det. Yes. Ja. En Nectu. Natu, ja. Nej, det laver jeg. Åh, Natto, du er en frækker, du er. Men jeg lader være med at bruge de der nogle, før jeg har rigeligt af dem. Yes. Natto var fanget. En splinter ny Pokémon. Yes, igen. Sådan. Og her. Ej, det bliver værre. Nej, det bliver video, den bliver meget speciel der. Men jeg vil helst bruge de der candy berries. En splinter ny Pokémon. Wow. Jeg skal lige slappe af med alt det der snakkeri. Så.
Ja, dig får vi faktisk også brug for i fremtiden. Du bliver til en slowking i generation 3, så dig skal du være her. Sådan. Se, slowk. Kan jeg det nu? Nej, jeg skal have en... Oh my god. Det mangler jeg. Jeg mangler det. Jeg mangler det. Skal se, om jeg kan hoppe med ind. Nej, det kan jeg ikke. Med Porygon. Yes. Dig skal vi altid bruge nu. Yes. Nu prøver vi. Det er en Brayon, så det vil sige, at jeg skal bruge dig. Yes. Go. Så vi laver en kamp her. Kampene bliver mere intense. Det tager længere tid. Okay, hvor dejligt. Jeg tror ikke, jeg klarer den. Helt ærligt. Tæt. Kom nu. Tæt. Ej. Tæt. Yay, tæt. Åh, det er intens kamp det her. Kom nu. Yes. Så godt sådan. Min tvillingebror. Touch it. Det klarer jeg ikke. Jeg tror, jeg skal skifte udseende. Det hjælper ikke noget. Det gør det heller ikke, det her. Yes, her er du heldig. Jeg vinder ikke den omgang. Fordi jeg starter altid med det. Hvad så? Gift. Der. Touch. Quick. Yes. Nej. Quick. Yes. Touch. Yeah. Okay. Har jeg gerne mulighed? Ikke rigtigt. Så.
Ja, da. Ej, hvad laver jeg? Det er en anden team, der tager den, kan jeg se. Ej, det går forkert. Time is up. Nej. Næste omgang. Hej, det var ikke... Ikke særlig nemt. Og
Okay, så langt, så godt. Åh, nej, jeg skal skynde mig ind, at nogen er tør den. Nu er døren sgu ringe på. Kom nu. Liv op, skynd dig. Så. En Pokémon-video på YouTube. Kom nu. Så nu er vi endelig nået til den sidste del, og håber på, at vi klarer den her omgang. Og lad os gå i gang. Her jeg er mod en, der hedder Ethan Junior eller en. Fantastisk. Han har sgu da godt nok god Pokémon, jeg er imod her. En god træner, han har. Og snedende nedtælling falder hurtigt. Kom nu, kom nu. Spiller du Pokémon? Ja, jeg laver videoer. Nå, jeg har lige taget gym. Rød vand. Nå, lad os komme videre. Jeg kan ikke blive herude hele dagen. Så går vi rundt i... ser, hvad vi kan få heroppe i slottet. Rådhuset har en del, men vi får sikkert også nogle her. Så... to heroppe. Videre. Kan vi ikke engang nå den? Jeg skal gå over på græsplænen. En sand. Spist. Yes. Det er til godt at have. 2. 3. Boom. Yes. En splinter ny Pokémon. Yes. Tak, skal vi også have nogle par stykker af. Så. Skal jeg i hvert fald nogle her stykker af dem her. Kan vi sgu lige så godt. Yes. Kom nu. Ej. En polosvejen. Ej, ikke en polosvejen. En vinden op. Yes. Hey. Ej, hold op med at sluge mine pokeballs. Så. 1. Kom så. 2. Nøj, så du er så fræk, hva'? Du er en frækker. Så er vi bare en great ball. Og vi prøver lige sådan en nap her. Yes. 1. 2.
Hvad din... Nå, dig vil jeg da få igen i fremtiden. Åh... Nå, det er ikke lige dig, jeg vil have. Det er din søsken, eller din bror, jeg vil have. Sådan. Ja, vi kan vore, men det gør vi ikke. Hvorfor kan jeg ikke komme derind? Dig kan vi også tage. Hey! Hvornår er I begyndt at gøre det? Fedt, fedt. Ja, når jeg har fået en ny animation, når I vil undvige. Jeg fik det alligevel. Sådan. Kom nu. Hvorfor kan jeg ikke nå dig ind? Nå ja, jeg behøver så ikke gå helt derind. Så. Jeg jagter efter Pokémon. Jeg skal i hvert fald have nogle par stykker af, du. Yes. En mobber? Ja. Så skal du have. Yes. Det var fordi jeg lige hjælp der. Fantastisk. Og nu har jeg endelig fanget en del nye generation Pokémon på en dag. Så yes! Wobbubbles card. En splinter ny Pokémon! Yes! Sådan! Jeg ved, jeg siger det hele tiden. Eller lige dig med, og så... Jeg giver mig da jo bare den igen. Så. Ah, det ved du ikke. Great! Ah, de er lidt sløse. Der skal det ikke gå for lang tid. Yes! Og vi tager en... Vi skal have vores bedste. Ja. Selvfølgelig. Men nu tror jeg, vi går hjem af, og...
Quacksire, hedder det eller andet, så til. Jeg tror, det er en blå, der angriber en rød. Så. Jeg ved ikke. Det gør vi lige. Hjælper lige de blå her. Yes. Ej. Det var da ikke så godt. Ej, hold op. En natto. To. Ej, hold op. Yes. Paul. What? De blev ved. Okay, nej. Det er deres egen hold, de spiller imod. Det er deres egen hold. Hvorfor gør den det? Kan jeg overhovedet ramme den Pokémon der? Yes. Svind op. Men man ryger ud alligevel. 2, 3. Yes. Svind op var fanget. Kan gå ind og gøre normalt catch 10 ice type Pokémon. Åh, stiger. Dejligt. Nå. Lad os se. Jeg har i hvert fald fanget mange. Og stadigvæk mangler en del af de nye. Der er rigtig meget at se til. Jeg kan lave det samtidig med, at jeg spiller. Cool. Jeg blev lige opdateret i YouTube. Fik lige. Så. Fedt, fedt. Det er, når man laver nogle gode videoer med den her selv. Hej. Ej, det er fedt. Nå. Det siger jeg ikke. Nå, men nu vil jeg hjem af. Og der skete lidt der vær, så. Jeg blev rigtig glad for, vi nåede så langt. Okay, vi skal ikke evolve dig endnu, men vi kan godt fjerne dig. Train for. Ja. Så. Nidor. Train for. Yes, yes. Vi skal i hvert fald udvikle dig. Og vi mangler kun få. Det er ikke så godt. Så. Fik jeg lige en. Så. Jeg har desværre ikke noget blå. Hey, var det ikke noget med, at man kunne ændre ens udstyle? Oh my god, det er rigtigt. Jeg kan ændre style, men jeg har desværre ingen i rød visor. Wow, cool. Glas. Jeg kan være en superheld, hvis jeg så. Eller jeg kan have briller, som jeg har nu. Og ja.
Ja. Ja. Jo, jeg har ikke tøj. Wow. Jeg havde set det før, men der kan man kun få, når man er i. Oh my god. Cool. Level 30. Ja, den her passer meget godt til, hvis jeg er en superhelt. Hov, kom nu. Ud af det der. Yay. Så blå. Ret fedt. Og så kan jeg bare vælge en normal en, eller lidt mørk. Den der, den kan jeg ikke. Selvom den er lidt rød. Så. Backpack. Selvom jeg har faktisk grøn handsker, ikke gul, ja. Og mine hænder er her kolde, og bukser, hvis jeg havde dem der, så er jeg i hvert fald gået fra dem der. Jeg kunne også være lidt roligt, hvis man er Pikachu-fan. Ja, det kom jeg lige i tanke om. Nu er jeg Squirtle-fan. Jeg er ikke Squirtle-fan. Jeg er faktisk Mr. Mime-fan. Men så hvad er bare det der? Så havde jeg gået til nærmest linjen Mr. Mime. Det står rigtig socks. Ah, det giver ingen forskel rigtig. Ja. Fik vi lige set. Ja. Jeg fik dig alligevel. Det er ikke sikkert. 1, 2, 3. Yes. Ja, den havde jo en fjerde evolution. Så det er jo rart nok at have dem her. En polo swine. Jeg tror hele tiden en polo swine. Men det er jo med udvikling. Næste udvikling, så bliver den til en polo swine. Det tror jeg nok, det er. Så. Så. Jingle puff. Ja. Jeg kan ikke huske, om den har en, den har en udvikling. Men nu hvor den er så sød, så tager jeg den der bare. Men nu tager jeg hjem af. Og afslutter. Så. Det har været en god dag. Og nu kan I se, imens jeg spiller. Det synes jeg er fedt. Så filmen har også givet en lidt pift i teknologien i min verden. Jeg kan lave logo nu. Altså, det er ikke sådan set min egen logo, det er bare en, jeg fandt inde på Google. Men det bliver snart en, jeg laver. Og så er det en film, det her. Og jeg har opgraderet mit programmer, så ja, nu kan jeg se mig selv, mens jeg spiller. Ikke fordi jeg har et særligt kønt syn, eller jeg har set mig på. Jeg vil hellere se, at jeg spiller. Så men, en iPod Mon Pim. Yes. Nej. Okay. Prøv den her. Og vi tager.
2, 3, yes, sådan du. Apon var fanget i en splinter og ny Pokémon. Yes, ja, yeah. Wow. Ej, jeg fik kun 2. Ja, så man får 3 candy, og så får man 6 i alt. 2 mere. Ikke meget. Men det er bedre end ingenting. Hvor tror jeg helt det her, det er Polo Swine. Vi var inde med 50 grund-pokémoner, type pokémon. Yay! Så... For at vi kan udvikle til en bestemt pokémon, Sakura, skal vi skrive Sakura. Og så, hvad jeg læser her, Sakura, som I kan se her, så bliver det til en Espeon. En Espeon. Lad os se, om det passer. Udvikle. Yes. Kom så. Kom nu. Og ved du hvad? Det blev det. Yes. En splinter ny Pokémon. Yay. Og den gik fra et eller andet med... Den var ikke særlig høj, og så hoppede den lige op. Så det var vildt. Og for at vi skal udvikle vores anden Eevee, faktisk vores sidste Eevee, nu skal jeg lige se, så skal vi skrive navnet Tamaro. Så det gør vi. Tamaro. Og så bliver det til en dark type Umbreon. Tamau. Yes. Se om det virker. Klar til revolutionen. Kom så. Ja. Yes, en splinter ny Pokémon. Ja. Og vi fik, hvad vi fik. Åh, den er høj. Så. Det er desværre noget ikke at komme på level 25. Der er lidt vej endnu. Og jeg synes, den her video har været rigtig, rigtig fantastisk. Og se. Jeg er gået stå. Hallo. Min telefon eller appen gik i stå eller noget. Men det var vildt at få så mange, og jeg vil slutte filmen her, og det har været en fantastisk video, som har været igennem i mange
lange baner i min første sæson af Pokémon, hvor jeg får en Drowsy, min allerførste Pokémon-video. Og det var en Drowsy. Og det var en tur ned til skoven, hvor jeg overhovedet havde ingen forstand på at redigere videoen eller noget som helst. Eller klippet i det. Jeg har lavet bare en lille kort video. Og til i dag, hvor jeg klipper og sætter effekter og alt det der i dag. Så der er sket noget udvikling. Så hvis I har lyst, så kan I se min allerførste sæson af Pokémon Go Calling. Og min anden sæson af Pokémon Go Calling Eventyr. Og min film, første film af Pokémon Go Calling filmen, ligger også i min playliste. Så alt er sorteret i playlister. Så I kan kigge på alle de igennem rækkefølgen. Og jeg vil sige tusind tak, at I har set denne her fine film, jeg har lavet. Og håber, I giver mig en tommel op, like og giver mig en abonnering. Og fortæl jeres venner, subscribe. Jeg kunne ikke gøre det uden jer, fordi I er nogle dejlige mennesker, der gider at se på mine skøre og sjove forskellige videoer, jeg laver. Og Pokémon-videoer, som der mest hitter i min kanal, har jeg lagt mærke til. Så I må have en fantastisk dag, en fantastisk aften, hvornår I ser den her video, den her film. Hej. Redigere. Det bliver hårdt. Ja. More Pokemon are here. Chikorita, Cyndaquil, and Totodile are here. You will now have the opportunity to catch more than 15 Pokemon that were discovered in Johto Region. 15? Det er 80. Wow. 18 hedder det vist. Det sker, hvis jeg lægger en lægger også lige en billede der. Slemt der nye Pokémon. Ja, masser. Slemt der nye Pokémon. Fedt. Ja, fedt. Hej, og velkommen til Pokémon Go Calling. Nej. Nej. Simpelthen. Du skal da finde min navn igen. Ja, og det er jeg i hovedet nu. Jeg har fået travlt.